Hej venner, og velkommen til Aarhus Universitet. Jeg har den sidste uges tid siddet med en ugeeksamen, som skal afleveres i dag, lige om, hvad må det være, et kvarter. I får lov til at være med, og så efterfølgende vil jeg tage ud og fejre det, og jeg vil tage en tur på ferie. Så det er utrolig vigtigt, at det bliver fejret efterfølgende, nu når det er sommerferie og absolut sidste eksamen på andet semester. Så her har jeg uploadet min besvarelse. Intet andet for end selvfølgelig stor afleveringsknap. Afleveringskvittering. Besvarelsen er modtaget, og jeg har officielt sommerferie nu. Så det er mega fedt. Der er ikke andet for end det selvfølgelig skal fejres. Så der er sådan set ikke mere tilbage end at sige skål, god sommer og velkommen til.